Jamen, den billigste mulighed, det er at udnytte den friværdi, du har i din helårsbolig. Og det kan du gøre ved at låne eksempelvis 20% af købsprisen i din helårsbolig, og så de resterende 80% af købsprisen på forældrekøbet, kan du så låne i selve lejligheden. Huslejens størrelse afhænger af lejlighedens stand og beliggenhed. For en toværelses lejlighed i København eller Aarhus, en lejlighed, som er normalt vedligeholdt og rimelig moderniseret, der vil et niveau på omkring 4.000 kroner være et acceptabelt niveau. Du skal være opmærksom på, at du må ikke sætte huslejen for lavt, fordi så kan du få et skattesmæk. Både dit barn og dig kan risikere at komme til at betale penge tilbage i skat. Lejeindtægten kan ikke dække alle omkostninger til drift af lejligheden og til betaling af renter og afdrag på realkreditlånet. Du må derfor acceptere et månedligt underskud på lejligheden. Det månedlige underskud, det summer sig op på typisk på mellem 4.000 og 6.000 kroner. Men du skal være opmærksom på, at en del af det underskud der, det består af afdrag på realkreditlånet. Hvis du vælger en traditionel finansiering med et fastforrentet 2% lån, og vi taler om en lejlighed i København eller Aarhus, så vil opsparingen typisk ligge på mellem 3.000 og 4.000 kroner om måneden. Det afhænger først og fremmest af den fremtidige prisudvikling på ejerboliger, og så også hvor lang tid du har i sinde at beholde boligen. Men som udgangspunkt, så mener jeg ikke, at man skal betragte det som en investering, en direkte økonomisk investering. Man skal betragte det som en investering i ens børns velfærd. Det er nok den bedste måde at se det på.